Oftest når der bliver lagt video ud på den her kanal her, så er det enten FIFA, eller så er det noget real life fodboldsnak. Det kan enten bare være almindelige videoer, hvor jeg snakker om Chelsea, eller så er der selvfølgelig også de klassiske tierlists. Men der er faktisk en slags kategori, som jeg ikke nødvendigvis lavede meget af en gang, men i hvert fald lavede sådan en lille smule af en gang, og som er det, jeg egentlig tænker, vi skal prøve at tage op igen i dag. For som I kan se på skærmen her, så har vi altså en quiz foran os her, og der er selvfølgelig stadigvæk en fodboldquiz, og der er stadigvæk fodboldrelateret, kan man sige, og der er simpelthen Champions League, which goalscorer are you? Så oversat betyder det selvfølgelig, hvilken målscorer er jeg? Og det er en lidt gammel quiz i hvert fald. Den er fra 18. februar 2020, så cirka et halvt år gammel. Og skal jeg være helt ærlig, så ved jeg ikke, hvor opdateret quizzen er. Men altså, jeg tænker på et halvt år. Altså, hvad kan der overhovedet være sket siden der? Altså, det burde ikke være den største forskel i hvert fald. Så jeg tænker, at det i hvert fald det er noget, vi bare hopper ud i her. Og om det så bliver en spændende video, eller om det så er noget, I overhovedet gider at se i fremtiden, det er jo så, hvad det er, men nu prøver vi det. Så vi kan se, hvis vi scroller ned her en gang. Jeg skal nok læse op og forsøge at oversætte så vidt muligt også. Så står altså, hvilken Champions League målscorer er jeg? Der bliver altså spurgt, om jeg har, hvad kan man sige, Cristiano Ronaldos reaktioner, eller om jeg har Mbappés modesans, eller om jeg har udholdenheden af Raheem Sterling. Så man kan sige, det lyder egentlig som en forholdsvis omfattende quiz her, hvor der ikke kun bliver kigget på fodboldting, men også i real life ting, så ja, lad os hoppe straight ud i det her. Vi trykker på start her engang, og så bliver der altså stillet nogle spørgsmål, som vi skal svare på. Og det skal også lige siges, at hvis jeg har lyst til at prøve at tage quizzen selv, så er der link til den nede i beskrivelsen. Der bliver altså spurgt her, hvordan jeg bruger min fritid, og det bliver på at spille videospil, om jeg shopper på nettet, går tur med hunden, pokeraften, om det er på golfbanen. Jeg vil sige, hvis du har spillet det her, så er den nok rimelig obvious, den her. Om det er med familien, om man er ude at cykle, eller om man kan lide at lave musik, så der er altså igen meget omfattende her faktisk. Og altså, ja, altså kan der være nogen tvivl her. Altså, det er jo vitterligt det, jeg laver på kanalen, det er at spille videospil. Jeg tror ikke, man kan vælge to ting, for det kunne også være at shoppe på nettet. Eller generelt bare shoppe fashion. Det er dog ikke lige nummer et, det er altså at spille videospil. Og videre til næste her. Jeg ved ikke, hvor mange spørgsmål der er, så nu må vi bare se, hvor lang tid det tager. Vi skal vælge en stil, som vi har uden for banen. Okay. Jeg vil sige, jeg er sådan en, hvor det er en blanding af street, og så også fint et eller andet sted. Det er sådan lidt, det kan være noget hoodie, det kan også være skjorter, altså hvis det er sådan måske en lidt anden sammenhæng i hvert fald, men jeg tror, det vi går med, det er nok den her op, noget hoodie af en art, godt nok ikke lige jeans, men i hvert fald de der hvide sneakers der, altså det er mig i mit æste der, så jeg tænker, at det er den, der er den mest oplagte at gå med. Og om jeg simpelthen er en hundeperson eller en katteperson. Jeg mener altså, hvad mere skal jeg sige end det her? Altså, min kat, der har været med i mine videoer før, hun har så fået krav på, som I kan se, den blå ting, hun havde rundt om nakken der, simpelthen fordi hun har krasset sig, hun har et sår, hun må ikke slikke i det, hun bliver behandlet for det nu, så ja, stakkels kat. Jeg har lidt ondt at se hende med den krav på der, men ja, hvis I er faste seere her på kanalen, så kan der ikke rigtig være nogen tvivl om jeg er en katteperson eller en hundeperson. Så den går vi altså med her, det næste spørgsmål, der skal vi simpelthen vælge et citat. Okay, det første det er, jeg har ikke brug for penge, og når jeg gør en tjeneste, så forventer jeg ikke at få noget tilbage. Okay, det næste her det er altså, jeg laver altid sjov, også selvom det er 5 minutter før en kamp. Det er ikke, man kan sige, det er ikke dårligt at være en lille smule umoden. Det næste her det er, jeg kan ikke lide at tabe, punktum, også selvom det er FIFA. Jeg har 5 hattrickbolde i min seng, og jeg sover rigtig fint med dem. Og den sidste her er altså, i fodbold, ligesom i, hvad kan man sige, altså når man laver ure, så kan man sige, at talent og elegance betyder ingenting, hvis man ikke har rigor. Det betyder sådan lidt noget, jeg lige slår det op her en gang, for jeg er faktisk selv i tvivl, det er enten noget, hvad kan man sige, barskhed, noget kompromilløshed, og så selvfølgelig også noget præcision. Så i hvert fald her har vi fem citater, som jeg egentlig synes er alle sammen meget unikke på sin egen måde. Jeg vil sige, der er nogle af dem, der måske passer lidt bedre på end andre. To af dem er nok de her to her. Altså, jeg er sådan lidt en useriøs type. Jeg kan godt lide at joke en gang imellem for hyggens skyld. Because why not? Det skal der også være plads til. Og jeg vil også sige, den her altså. Ja, jeg vil sige, at der er nok mange ting, der bliver klippet fra, når jeg optager Kongen af Premier League osv., fordi det er nok ikke så smart at smide på YouTube. Fordi jeg simpelthen er den værste fucking taber i hele verden. Så jeg vil sige, at det er en af de to her. Jeg tror, at jeg går med den her, at jeg kan altid godt lide at være sjov og lave sjov.
Også selvom det er lige inden, der skal ske noget meget seriøst og meget alvorligt. Så har vi, man kan sige, min goal scoring style, altså hvilken stil scorer jeg mål i. Om det er et lille frækt chip over keeperen, om det er på kontraangrebet, et fokuseret frispark, et hovedstød, om det er langt ude fra langskudsmål, eller om det er sådan en classic, hvad kan man sige, poacher, det er sådan meget opsøgende, står det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, om det er spektakulært saksespark, nok ikke. Solomålet simpelthen, det hele handler kun om mig, eller om det er simpelthen er flugteren, den kraftfulde flugter. Og jeg vil sige, der mangler nok en, som passer mere på mig, og det er simpelthen skyde bolden 50 meter forbi mål. Jeg vil sige, når det kommer til at score mål i hvert fald, så er det nok ikke mig, man skal sætte sine penge på, men jeg vil klassificere mig selv som min egen version af John Obi Mikkel. Basically en spiller, der aldrig scorer mål. Medmindre jeg spiller mod sådan en U13-drenge eller sådan noget, så kan det være, de er søde nok til at jeg lader mig score et mål mod dem, så kan det være, at jeg scorer et mål. Jeg vil dog faktisk sige, der var en ting, jeg var kendt for tilbage, da jeg gik i folkeskole, hvor man kan sige, teknikken var måske lidt bedre dengang. Der var jeg kendt for, at jeg havde sådan et, man lavede det der scoop-lop med foden, hvor man lige sådan tager foden under bolden, og så lige lopper den direkte over keeperen. Den var jeg blev egentlig kendt for den, og den blev faktisk opkaldt efter mig, når man lavede den. Så jeg vil sige, hvis man skal gå med en, altså, så må det være den lille frække lop over keeperen. Så er der så den her, når man skal i fitness simpelthen. Hvad er sådan ens go-to aktivitet? Om det er spinning, om det er på løbebåndet, vægttræning, yoga simpelthen, boxing, eller om det er noget dans eller noget aerobics. Og jeg vil dog sige lige på det punkt, der ligger i hvert fald mellem vægte og løbebånd. Ikke at man rigtig kan se det. Okay, I know, inden I tager pis på mig nede i kommentarfeltet. I know, man kan ikke se noget af det. Altså her burde det også bare være en, der hedder lig hjemme på sofaen og æde chips. Men det er der fucking ikke, okay? Det er diskriminerende det her. Men jeg vil dog sige, den gang jeg faktisk gik i fitness, der var det de her to ting. Det var altid på løbebåndet, enten først eller sidst. Og så imellem var det så bare noget ganske enkelt vægttræning. Og jeg vil også sige, at skulle det være noget, altså det er de to her. Spørgsmålet er, hvad jeg bedst kan lide. Jeg tror, det er løbebåndet simpelthen, fordi det er bare det mest simple. Altså, der er ikke så meget andet. Du sætter den bare i gang, og så sprinter du bare derudad i en 2 minutters tid, og du så bliver fucking træt og ligger dernede og hiver efter vejret. Så skal vi simpelthen til at kigge på noget jubelscener det her. Der står simpelthen, at man har scoret en humdinger, og det er simpelthen, jeg har lige slået det op. Jeg har aldrig hørt det ord før. Det er simpelthen bare noget, der er, altså, der er vildt godt. Noget, der er kanon godt. Altså, basically bare et rigtig positivt ord. Og så er spørgsmålet simpelthen, hvordan jubler man? Der er simpelthen bare den klassiske, hvor man bare løber afsted, og så kaster du dig bare ned på banen, og alle medspillerne kommer bare og hopper ovenpå dig også til sådan en kæmpe bunke. Der er også, den fredfyldte yoga pose simpelthen. Der tænker vi jo nok på Erling Haaland, den hvor han bare sidder sådan her, og ligner bare en, der er i zen. Vi har også løb, hop, og så Det må næsten være Ronaldo, den der, hvor han lige snor, den der, hvor han hopper, men han kommer løbende, hopper op, laver den der med hånden, og så er der sygt den klassiske. Jeg ved ikke, om det er den, eller om de hentyder til en salto med sådan en twirl der. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Nok ikke, at det bliver den anyways. Der er også, det er i hvert fald Mbappé, den her, hvor man lige har det klassiske armene over kors, som vi kender Mbappé for. Der er også den her klassiske, som vi kender, nok en af de mest kendte, det er selvfølgelig Messi, der laver den altid, den der lige kigger op i luften, peger op mod himlen. Så er der også fanfavoritten, hvor man simpelthen lige peger fingeren hen mod publikum, eller hvad kan man sige, fansene. Og til sidst har vi altså også hyldsten til familien og dem, du har kært, i hvert fald en følelsesladet jubelscene i hvert fald. Og skulle det være en af dem her, altså hvis vi går ud fra den her, det er Ronaldo-jubelscenen, altså så er der ikke nogen tvivl. Altså jeg laver den for faktisk, jeg laver nogle gange bare for sjov, bare løber rundt og hoppe op og bare løber den klassiske, altså det er nok favoritten blandt dem her, så det er altså den, vi går med. Nu skal vi se det her, nu snakker vi. Det er noget, jeg kan lide det her. Vi skal simpelthen kigge på noget fajitas, det kender jeg godt, jeg gik lige til det der pizza, sushi, eller om det simpelthen er en stylistisk morgenmad. Jeg vil sige, sushi har jeg aldrig smagt før, faktisk. Ja, I'm sorry. Simpelthen aldrig smagt det før. Det her ved jeg ikke rigtig, hvad er. Altså, det ligner egentlig bare lidt noget rap af en art.
Det smager godt. Så er der selvfølgelig også, altså den her kan man ikke gå galt i byen med, en god gammeldags morgenmad på sengen der, altså hvor der bare er det hele æg og bacon og jeg ved ikke hvad, og juice, altså det hele det fungerer bare, men jeg vil dog sige, der er altså ikke noget der slår pizza. God gammeldags, om det er på det lokale pizzeria, om det er hjemmelavet, det hele er godt, altså det kan der ikke være nogen tvivl om. Den går vi simpelthen med her. Så kommer vi til noget af det sociale, hvor man simpelthen skal planlægge fredag aftenen i gruppechatten. Så hvad er ens go-to move? Altså den, hvor man kan sige, man tager den fulde kontrol. Du sætter dagsordenen, tiden og stedet, hvor folk skal mødes, og alle bare er enige i din plan, fordi den er bare, altså, den er bare klasse. Det fungerer. Så er der så den ikke helt bestemmende, men sådan alligevel lidt fremtrædende simpelthen, hvor man kommer med, man kan sige, man kommer til idéer om, eller med idéer om, hvor det skal være. Altså hvilken pub eller bar, eller det kan sådan set også være andet, altså hvor man skal spise henne og så videre. Og så håber man på, at de andre er enige, men man har det også fint med bare at, ligesom, hvis der er andre, der har andre idéer, altså så går man også bare med på dem uden problemer. Så er den her tilbage, lidt sådan læner sig tilbage. Altså man følger lidt, man følger chatten, man følger med i hvad folk siger, og måske så kommer du lige en gang imellem en indvending og siger, det lyder fint, eller det er ikke lige mig, eller sådan noget. Og så er der også den, det her, det er beta-movet simpelthen, altså hvor du bare læner dig tilbage, og du har ikke noget som helst at skulle have sagt, altså du venter bare på, at folk siger, det der, og så siger du, ja tak, det er super, det er det vi gør, og så er du bare med på den, uden egentlig at have haft noget som helst at sagt. Jeg vil sige, jeg ligger nok mellem de to her. Den her i nogle tilfælde, den her i andre tilfælde, det kommer an på, det ved jeg, jeg tror faktisk bare det er lidt tilfældigt, så det er egentlig to af helt klart. Jeg vil dog sige, det bliver nok mest den her, altså jeg kommer med mine indskydelser, men hvis folk har andre idéer, altså, så er det slet ikke et problem for mig overhovedet. Og så har vi simpelthen fået svaret her, mine damer og herrer, det bliver altså Mohamed Salah. Okay. Jeg glæder mig at se, hvordan det her det kan lade sig gøre. Den havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Først og fremmest på banen er man altså, man kan sige, man er taktisk, og man er rigtig, rigtig hårdt arbejdende. Ja, det ved jeg ikke. Hvis man så mig på en fodboldbane, så vil man nok få et andet indtryk. Lige snart jeg mister bolden, så slår jeg armene op og siger, hvor fanden bliver jeg af, og så løber jeg ikke med retur. Den taktik virkede specielt ikke særlig godt, da jeg var målmand. Om det er, at man cutter ind i banen til sin... Okay, det er sjovt det her. Og man simpelthen cutter ind i banen til sin stærke venstrefod. Mega tilfældigt, at de siger den her, fordi jeg er venstrefodet. Og det er altså sjovt nok de færreste, der er venstrefodet. Men så passer det jo bare perfekt der. For det var nemlig også det, jeg kunne lide at gøre. Fordi jeg er nok den mest enfodet spiller nogensinde. Altså mit højre ben, det eksisterer faktisk ikke andet end at løbe på. Jeg kan ikke bruge andet end mit venstre ben. Så lige det punkt, det er sindssygt. Altså det er spot on, om det er løb bag ved forsvaret, altså det vil jeg sige nok heller ikke der, nej, det har jeg ikke rigtig pacen til længere. Om det er ens boldkontrol simpelthen bliver simpelthen misundet af spillere rundt omkring i verden. Igen, det nej. Kombinerer man min hurtighed, mit flair, mit fantastiske first touch, oh my days. Mit fantastiske first touch, ja. Jeg ved ikke om jeg har da fået den her. Hvis I ikke har set Opinji's Two-Touch Challenge fodboldvideo, som vi lavede for, hvad er det vel, snart 3 år siden, mig, JK, Opinji og Matt, hvor der simpelthen er en hel compilation af mig, der bare ikke kan finde ud af at tæmme en bold på min første berøring, så ja. Ja, så vil I nok forstå, hvorfor jeg synes, det her er en lidt sjov kommentar. Og jeg er simpelthen også en kynisk afslutter, der aldrig holder op med at forbedre mit spil. Og jeg vil så sige, når det kommer til alt det her, on the pitch, på banen, altså det kunne ikke være mere forbi. Men jeg vil så også sige, opvist det er jo så også fordi, at ja, man går nok ud fra, at folk, der tager den her quiz, faktisk godt kan finde ud af lidt fodbold, det kan jeg ikke, så det er sådan lidt, det er lidt min eget problem, det her. Det gør mig lidt trist at se det her. Så har vi altså også uden for banen. Jeg var simpelthen den i skolen, der altid stille og roligt bare klarede mit arbejde. Jeg havde ikke brug for noget opmærksomhed fra hverken lærerne eller mine klassekammerater. Det vil jeg sige, lige på det punkt, altså jeg var specielt i folkeskolen. Det var dengang, jeg tog tingene seriøst faktisk, hvor jeg ikke bare lige pludselig blev fucking ligeglad med alt muligt. Der følte jeg var rimelig godt med. Jeg var altid den der bare sådan, jeg tog stille og roligt for mig selv. Opgaven kom, og jeg tænkte, jeg ved, hvad jeg skal lave. Intet problem, der jeg klarer det bare stille og roligt. Så lige det punkt passer faktisk virkelig godt. Så er der den her, man bliver faktisk ofte misforstået som lidt af en introvert. Det vil sige, at folk tror man er det, men det er man faktisk ikke. Jeg vil sige, jeg er virkelig, en virkelig stor introvert, og det har...
har folk ofte også meget kommenteret på. Altså jeg specielt også, hvis man kigger på os fire, der er i hvad kan man sige, YouTube-gruppen her, mig, Matt, Opinja og JK, så er det nok de tre, der er sådan lidt mere outgoing. Det er dem, der snakker med de andre fra FIFA-communityet, hvor jeg er sådan lidt mere tilbageholden. Sådan har jeg altid godt kunne lide at være, faktisk. Jeg kan også se, der står her, man ikke brug for at være i rampelyset, for at vide, at man gør det godt. Og det vil jeg faktisk også sige. Altså, det passer faktisk virkelig, virkelig godt på mig. Altså, jeg har ikke brug for den der opmærksomhed der. Jeg har aldrig rigtig været i tvivl om, det her, der kommer til at lyde, som om man bare mega fuld af sig selv. Men altså jeg har aldrig rigtig været i tvivl om, hvad jeg kunne, og jeg har ikke rigtig brug for andre folk til at fortælle mig det et eller andet sted. Selvfølgelig er det stadig fedt. Altså, nu må I ikke tro, at I skal lade være med at skrive god video på alle mine videoer. Også selvom I skriver det et minut efter, jeg har uploadet, og I specielt ikke har set videoen endnu. Jeg værdsætter det virkelig. Tro mig. Så i den her del her, den er så perfekt. Der er intet, jeg elsker mere end bare en stille og rolig aften med noget takeaway pizza. Det er lige blevet stille fra den lokale, men jeg ringer lige, hey, hvad så, jeg skal lige have nummer 62, ekstra skinke, ekstra ost, let's go. Og pizzamanden, han siger, ja, det er så fredag nu, og det er fjerde gang i den her uge, du ringer. Har du et problem? Og så er der selvfølgelig også lige spilkonsollen, PlayStation selvfølgelig, og så også bare omgivet af de bedste venner, man har. Og lige den her del her, altså, den er simpelthen så perfekt. Altså, det giver så god mening. Jeg er typen, der er altid, jeg er aldrig ude at feste. For jeg er da ikke vidst, at jeg drikker faktisk heller ikke alkohol. Jeg bruger mig slet ikke om det der med at være i sådan en store flokke af mange mennesker, hvor der er høj musik, alarm osv. Nej, hvis jeg bare kunne være helt for mig selv hele aftenen med noget pizza udefra, og jeg bare kan sidde og game hele natten lang. Ja, det er perfekt. Og den her del her er så måske... Ja, det ved jeg ikke. Når det kommer til konkurrence, så chokerer jeg modstanderne med min skjulte styrke og fart. Ja, så døde den så lidt igen der. Men ja, jeg er simpelthen Mohamed Salah, mine damer og herrer. Jeg tager det gerne. Jeg kan sindssygt godt lide Mohamed Salah. En spiller, som jeg som Chelsea-fan selvfølgelig havde ønsket, var blevet til noget i vores klub. Virkelig stor fan af ham, dengang vi hentede ham til klubben. Jeg troede virkelig, at vi havde den næste store spiller. Man kan sige, det havde vi også. Han blev bare ikke den næste store spiller for os, men i stedet for Liverpool, og så vundet Champions League og Premier League med dem siden der, så ja, det er fantastisk. Men ja, anyway, så var det altså det for den her video her. Vi prøver med en lille quiz igen. Det er meget random kon. Altså, vil du have opmærksomhed, eller hvad? Ja, så kender vi hende igen. Men altså, ja, jeg gav det simpelthen bare et forsøg med de her quizzer her, og igen, som sagt, det er meget random content. Jeg ved ikke rigtig, om det er noget, I kan lide at se, men altså, hvis det er noget, I kan lide at se, altså, så lad mig endelig høre, hvad I synes om det, om I har nogle idéer til nogle quizzer, man kunne prøve i fremtiden, om der er noget specielt, I vil se. Altså, jeg tager rigtig gerne imod det. Men ja, for nu så er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, se mere. Og ses.